Hej, Ja, går jeg igennem? velkommen. Vi hører dig tydeligt. Det var Du er dejligt. velkommen til at starte dit oplæg. Yes, perfekt. Så starter jeg lige med at gøre sådan der. Sådan der. Går det igennem nu? Og kan I se mine slides og mig? Den går fint igennem. Det lyder Vi godt. kan se dig. Perfekt. Jamen, det lyder godt. Tak fordi jeg måtte være med. Jeg har jo flere gange ved de her lederseminarer holdt oplæg om, hvad Gevitsa er, og hvor det skulle hen, og så videre. Og der er det jo fint, at vi er et andet sted nu. Jeg tænker ikke, at der er grund til sådan de helt store introduktioner. Det er noget, I alle sammen arbejder med derude. Vi er fuldt udrullet nu, så alle skoleledere har Gevitsa som en del af dagligdagen, kan man sige. Gali og Britta har så spurgt mig, om jeg vil prøve at drage nogle paralleller mellem Arduafitialek og Gevitsas læringssyn. Og det vil jeg selvfølgelig meget, meget gerne prøve. Jeg vil nok blive rimelig meget på Gevitsas banehalvdel. Jeg er sikker på, at Bartok og Vislak og flere andre har redegjort rigtig, rigtig godt for Arduafitialek og er mere eksperter på det område. Men jeg vil prøve, som sagt, at kigge ind i læringsforståelsen i Gevitsa og Arduafitialek. Og så har jeg jo prøvet at dykke lidt ned i det igen, og når jeg sådan kigger på Arduafitialek, så er nogle af de her ord, det der springer i øjnene. Undersøgende elever, aktiv med stoffet, afsæt i eleven og elevens næste udviklingspotentiale, elevcentrering, differentiering og kommunikation på forskellige måder. Og nu sagde jeg, at jeg har holdt flere oplæg om, hvad Gevitsa er, og et af de slides, jeg meget, meget tit har vist, det er det her, at vi går efter eksperimenterende, undersøgende, producerende, skabende og formidlende læringsformer. Og sætter vi dem op over for hinanden, så synes jeg jo bare, at der er rigtig mange ligheder. Undersøgende går igen, det er aktivt, det er erfaringsbaseret. Så der er noget i læringsforståelsen, der går igen her. Og det kan man sige, selvfølgelig er der det. Selvfølgelig er det den samme tilgang. Selvfølgelig er det den samme læringsforståelse. Arduafitialek er loven, det er skoleloven, og det er inden for den, at der er lavet det her udviklingsprojekt Gevitsa. Så selvfølgelig er det samme tilgang, men med de forståelser eller afstand, der nogle gange vil være. Jeg går et skridt dybere, og så har jeg taget de her 2 citater med, som jeg synes er meget, meget fine. Den ene fra læseplanen i dansk. Læreplanen bygger på den grundtanke, at den bedste indlæring sker, når undervisningen er elevcentreret med løsning af og arbejde med konkrete opgaver, som motiverer eleverne og skaber aktiv kommunikation i klassen. I matematik står der, læreplanen bygger endvidere på den grundtanke, viden ikke bare kan overføres fra en person til en anden. Viden er noget, den enkelte elev selv danner, når der reflekteres over egne erfaringer og oplevelser. Eleverne skal have mulighed for og tid til at foretage disse refleksioner. Det synes jeg er flotte ord, og det er jo i hvert fald en grundlæggende forståelse, at viden, det er ikke noget, man kan overføre. Det er ikke noget, man kan hælde ned i hovedet på eleverne. Viden, det er noget, man tilegner sig. Så skolen bygger i meget, meget høj grad på aktive elever. Eleverne som aktive lærerne. Forskellen måske mellem Arduafitialeks sigte og det, der blev tænkt dengang, nu hvor det her handler om at kigge tilbage. Jamen det er jo nok, at vi i Gevitsa så ønsker vi at bruge teknologien til at folde den her læring ud. Så hvis vi strækker os lidt, kunne man måske sige, at Gevitsa, det er Arduafitialek plus teknologi. Sådan da. Både Gevitsa og Arduafitialek har jo alt muligt andet, så det er selvfølgelig sat på spidsen, men tænker, at det kunne være med til at understrege den her pointe om, at vi ligesom har en skolelov, og det er inden for den,
at Givitisa er skabt, det er også for at opfylde skoleloven naturligvis. Så har vi jo så i Givitisa en ret klar måde for, hvordan vi gerne vil anvende teknologien. Og det, der sådan er det primære, det er, at teknologien den understøtter det, vi gerne har villet, og den udvider det. Understøtter på den måde, at iPads lægger op til det her med, at det er mobil. Vi kan tage den med ud. Vi kan have sådan en gang i klasseværelset. Det er ikke den siddende lærende elev nødvendigvis. Det er det kreative. Det er det skabende. Og det er jo sådan set så det, vi altid gerne har villet. Som vi nu har fået nogle flere værktøjer til. Og dermed også muligheden for en udvidelse. Altså der bliver flere strenge at spille på. Og det vil jeg prøve at folde lidt ud. En af de slides, som vi måske har set før, er, at Givitisas fokus er at undervise med og ikke i teknologi. Det handler ikke om at lære eleverne teknologi som sådan. Vi underviser heller ikke, altså vi har ikke blyanter i klassen, fordi vi skal lære at holde på en blyant. Det er ligesom vores værktøj, og det er iPad'en også i det her tilfælde, eller teknologien generelt. Så vi ønsker at gøre den daglige undervisning bedre. Vi ønsker at bruge de her værktøjer ind i alle fag, ind i alle former, der hvor det giver pædagogisk mening. At vi så også kan undervise i teknologien, og teknologiforståelsen og alt sådan noget, jamen det er jo et plus, at vi også har fået et setup, der kan det. Det er bestemt nødvendigt. Så har vi et fokus på det, vi kalder det multimodale, altså det at arbejde med mange forskellige medier, forskellige udtryksformer, forskellige genrer, forskellige sanser i spil samtidig. Her symboliseret ved film, lyd, tale, skrift. Der alle sammen kan bruges sammen og giver nogle flere strenge at spille på, nogle flere muligheder. Og så det sidste, som måske falder lidt udenfor, jamen så kan vi med det her, med det forbedrede internet, takket være at DataDuSAS og iPads til alle lærere, elever og lærerstuderende, jamen så binder vi skoleverdenen sammen. Vi kan samarbejde på tværs, vi kan lave kompetenceudvikling på tværs, digitale materialer, fjernundervisning og den slags. Det falder lidt uden for det her med læringsforståelsen, men det skulle lige nævnes. Jeg vil prøve at tage et konkret eksempel på Givitisas undervisning. Og der er det jo oplagt at gå til Nodali 8, vores stadig ret nye læringsportal med undervisningsmaterialer, der ligger op til Givitisa. Derinde har vi eksperimenteret lidt, prøvet os frem, har flere forskellige folk til at hjælpe os med at udvikle materialer. Der er alt fra store, ambitiøse forløb til små aktiviteter, hvor det er meningen, lærerne selv skal ligesom bygge videre på dem, hente aktiviteterne ned, lave om på det, og sådan, så det er nærmere skabeloner, aktivitetsskabeloner eller forløbsskabeloner. Så der er lidt forskelligt, og det vil vi jo så selvfølgelig evaluere på og se, hvad er det, der giver mening for lærerne. Et af de forløb, som der ligger derinde, er til yngste trinnet og hedder Lær os at kende. Det billedet af det ser sådan her ud. Og det bygger på den model, der hedder, at eleverne de skal undersøge, skabe og formidle. Kigger vi på ordene fra før, jamen så handler det om, at eleverne selv gør erfaringer. Altså de skal undersøge, de skal selv gøre sig nogle erfaringer med stoffet. Skabe, jamen det er det her med at være aktiv med stoffet. Bearbejde viden til et konkret produkt, for så at kunne formidle det. Der har vi kommunikationen på forskellige måder, som der stod i læreplanen for dansk. I det her forløb, Lær os at kende, der er det meningen, at eleverne selv skal lave en multimodal fagbog om det at gå i skole, og den skal de vise til børnene fra en børnehave. Så
Vi har gennemført det her forløb af flere omgange, hvor Magdalene har været ude som IGT, eller læringskonsulent, og gennemført det sammen med nogle lærere og nogle elever ude på nogle skoler. Ideen her, undersøgelsesfasen, jamen det er, at eleverne de undersøger, hvordan de kan hjælpe førskolebørn, altså med at forstå det her med, hvad det vil sige at gå i skole. Det gør de ved at huske tilbage til, hvordan det var selv at starte, tage udgangspunkt i sine egne erfaringer, naturligvis. Og i bogen, der er der så også, altså i selve materialet, er der så en bog om det at starte i skolen, som er læst op af forfatteren. Så de ligesom også kan få noget viden den vej i deres undersøgelse, som er det, vi ved nu. Samtidig med undersøgelsen af det faglige, altså det at gå i skole, så er der også et mere sådan fagligt mål, kan man sige, med at forstå, hvad en fagbog er, og forskellen mellem fagbøger og skønlitteratur, og en begyndende forståelse for de her ting. Og derfor skal de indsamle viden og undersøge fagbogen som genre. Og der er det egentlig lagt op til, at de skal tage på biblioteket, tale med en bibliotekar omkring de her ting. Men hvis de nu ikke lige har det til rådighed, så kan I se billedet yderst. Der har vi bibliotekaren fra AHL, som giver en forklaring af, hvad en fagbog er for noget. Og så får de så også inspiration ved at læse fagbøger. Så det er sådan ligesom det er undersøgelsesfeltet i det her. Jo længere vi kommer op i klasserne, jo mere frit kan det gøres, jo meget friere vil opgaven også være. Her er det forholdsvis styret. I kan se de forskellige former, du har. Vi har filmen fra biblioteket, eller besøget på biblioteket. Man kan undersøge ved hjælp fra kig på nettet, kig med læringsmaterialet, høre oplæg fra læreren osv. Så skal de til at skabe, og her skal de i gang med at gøre viden til deres eget, så de kan få det formidlet. Så eleverne udvikler idéer til indholdet i deres bog. Det gør de i en fælles digital mindmap. De tager billeder, laver videoer, skriver tekster, laver layout osv. Og til sidst har de skabt en multimodal fagbog med film fra skolen og forklarer om reglerne og hvad de ellers synes, der er relevant for førskolebørn og lærer. Det sjove her var, at Nedok, som var en af lærerne, der var med, han sagde, at eleverne kender virkelig de her genrer. De stiller sig op ud foran skolen og taler som en journalist, eller går rundt og viser rundt med kameraet og sådan noget. De tapper ind i en verden, de kender, en digital verden, en journalistisk verden næsten, som de kender. Det var ret sjovt at se. Så tester de den her fagbog på hinanden. Og så når vi så til formidlingsdelen. I kan se eleverne arbejde her. Så formidlingsdelen. Eleverne forbereder og afholder en bogmesse for førskolebørn. Det vil sige, at de inviterer den lokale børnehave over, med de ældste elever kan se og læse de bøger, som børnene har lavet. De laver intimidationer, de viser deres bøger, og de tager billeder under den her bogmesse. Nok rimelig godt hjulpet af læreren i forhold til at lave de her aftaler. Og her kan I jo så se førskolebørnene, der lytter til elevernes fortællinger i bøgerne, og de større børn, der stolt viser frem. Så her har vi altså formidling, men formidling til en rigtig modtager. Det som det er at arbejde produktorienteret ofte vil kunne, det er, at vi slutter af med et produkt, som kan deles, som man dels skal få feedback på, men jo i høj grad også kan komme ud og leve rigtigt. Og det kan man sige, det gør her ved, at du har en rigtig formidler på, og det er i hvert fald, hvad lærerne fortæller efter at have gennemført forløbet, meget, meget motiverende for eleverne. Så hvis ikke det må være kommunikation på ret mange måder, det her, hvis vi skal kigge på læreplanen i ADU-officielle. Hvis I vil se noget fra det, nu har jeg bare lagt nogle QR-koder ind her, I får slidesene bagefter. Der lærer jeg den væk til materialet, en artikel, vi har skrevet om det, og så var KNR's børneudsendelse forbi at lave en lille video fra det. Dem kan I se via de her QR-koder, hvis I har lyst. Så, hvad var teknologien, iPad'ens rolle så i det her forløb? For det første vil jeg mene, at det gør, at vi går ud over mødet mellem eleven og læreren. Det bliver på en eller anden måde større. Teknologien giver nogle flere udtryksformer. Teknologien sikrer alle eleverne en stemme, altså alle kan bidrage på lige fod. Det er ikke bare dem, der er gode til at skrive, der kan lave den her bog.
fordi du også kan tage billeder, lave film og så videre, er der mange flere talenter og kompetencer i spil. Det er så op til læreren at sørge for, at der bliver så alsidige opgaver, at man også får trænet sine dårlige sider. Men det er jo en anden sag. Så snakker vi kommunikation direkte gennem et produkt fra nogle børn, der ikke kan skrive, til nogle børn, der ikke kan skrive. Det synes jeg er en væsentlig pointe. På en ret autentisk måde. Og så synes jeg også, at der er noget interessant i, at hvis man I dykker ned og ser de her materialer, så er de ofte stiliseret. Der er i Book Creator, eller i Pages, eller hvilket program vi nu bruger, så stiller det en ramme, en struktur til stiliseringen af elevernes kreativitet. Altså der er nogle rammer, som de skal være kreative indenfor. Og det tror jeg er en ret vigtig måde at arbejde på. Det har vi i hvert fald gjort ret meget ud af i de her. Og så ender det med det her konkrete digitale produkt. I det her tilfælde inviterede man så eleverne, eller børnene fra børnehaven, over på skolen til sådan en slags fanisering, så de kunne se. Man kunne jo også i de steder, hvor der er iPads i børnehaverne, kunne man jo sende det til dem. Det er bare et forløb fra Nodali, og der er mange flere derinde, lavet på forskellige måder. Alle sammen, eller i hvert fald mange af dem, med den her tilgang til at undersøge, skabe og formidle. Og det er noget, vi står ret meget på, og det er også noget, der går igen. Det er også noget, jeg ved, man tænker ind i teknologiforståelsesforløbene og alle mulige former for designprocesser. Så det er i hvert fald ikke noget, Givitis på nogen måde har opfundet eller har patent på. Men arbejder man på den måde, så vil jeg mene, man er ret tæt på at arbejde med den her erfaringsbasering, som vi snakker om her. Drømmen er jo, at lærerne så også bliver klar til selv at, altså det er ikke alle materialer, der ligger op til den her form for undervisning, og noget af det, vi i hvert fald træner i Giortit til, det er at tænke de her modeller ind, tænke nogle multimodale lag ind over de materialer, de så arbejder med også, ud over dem, der så direkte bygger på det. Og det leder mig egentlig til det næste, hvor man kan sige, den her form for læring, både med det digitale, men jo også i det hele taget fra skoleloven, hvad er det kræver af lærerne? Og det er jo egentlig ikke så lidt. Vi kræver i den skoleform, vi ligesom har bygget op, kræver vi ret meget af lærerne. Det kræver stærke didaktikere. Og det er ikke kun Givitis, det er også Adu Afitialek. Det ligger i hele skoletraditionen. Jeg har taget den her model med, som jeg mener er ret sigende for, hvad der kræves af en lærer, hvis man tager teknologien alvorligt, og mener, at den virkelig skal ind og være med til at understøtte og udvide det, vi vil. Så læreren skal ligesom have kompetencer inden for 3 felter. En faglig viden, sådan har det altid været. Du skal kunne din faglighed, du skal kunne dit fag, en faglig viden, en didaktisk viden om, hvordan man lærer, hvordan børn lærer, og hvordan man som lærer kan strukturere og facilitere den læring. Og så har vi så teknologien med. Kunne sit værktøj, kende mulighederne. Og det interessante sker jo så herinde i midten, når man kan tage sin faglighed, sin forståelse af, hvordan elever lærer, og hvordan man skal facilitere det, og de værktøjer, man har med teknologien, og kombinere det i et forløb. Og jeg synes, vi oplever, at når lærerne forstår det her, altså når lærerne får det her ind under huden, teknikken, kan sit værktøj, læringstilgangen og alle de her koblinger, jamen så bliver det også nemmere at komme tættere på den undervisning, som vi altid gerne har villet. Og teknikken kan godt være med til at skubbe i den rigtige retning. Altså det er meget svært at gå ind i Book Creator kun altså ikke at være multimodal på en eller anden måde. Det ligger ligesom, når man er derinde til, at det er det, man gør. Det er den måde, man er kreativ på. Mens hvis man altid konsekvent udelukkende går i Word, jamen så får man tekst. Går man i nogle af de andre, så får man andre udtryksformer helt automatisk. Teknologien kan godt være med til på en eller anden måde at skubbe hen imod en mere kreativ læringsforståelse.
Den kan også gå hen imod mere uro i klassen, og så videre, som vi ved, og det er noget af det, vi så må lære at takle. Ja. For at kunne det med det digitale, et lille hurtigt sidespor, så kommer der til januar Givitiza Akademi, en online portal med kurser. De første kurser, det man tager et kursus, det er videoportaler, eller vejledninger i de her forskellige apps, som er ret teknisk til at starte med, og så bliver det mere og mere, jo længere man kommer i forløbet, bliver det foldet ud. Så det vil sige, at vi starter med kurser i iMovie og GarageBand og Book Creator og Pages, men så til sidst bliver det kurser om klasserumsledelse, feedback osv. Jeg vil bare lige lave en lille teaser for det. Det kommer til januar, og I får selvfølgelig meget, meget mere at vide om det. Et andet eksempel på det her med læringsforståelsen og hvordan man sætter det i spil, jamen det er omkring fjernundervisning, som vi jo nu har kørt i Givitiza i 2 år. Eller vi kørte det sidste år med 16 lærere, havde en erfaringsopsamling fra Institut for Læring, og i år har vi 17 projekter i gang rundt omkring i alle kommuner. Og der synes jeg, der var en ret interessant pointe. Jeg har både hørt det fra erfaringsopsamlerne, fra vejlederne og fra flere andre, der sådan er observerende omkring det her. Det er, at lærernes default, altså mange af lærerne, det de automatisk gør, det er at gøre det, de plejer at gøre i den fysiske undervisning. Hvor vi alle sammen nok har en tendens til at være lidt for meget envejskommunikerende, bruge de klassiske bogsystemer og så videre. Og det, de har oplevet, det er, at det virker ikke rigtigt i en fjernundervisningskontekst. Der skal noget andet til. Og på kurset, som Lotte og Jakob kører, der havde de sidste gang, altså for en måneds tid siden, der havde de den opgave til lærerne, de alle sammen skulle forberede en lille fortælling om, hvornår de synes deres fjernundervisning var lykkedes ret godt. Og så tog de eksempler, og så prøvede de ligesom at kode dem ned og sige, okay, hvad er det, de har til fælles? Og det, de kom frem til, det var, eleverne handler og vælger. Det er fysisk aktive elever. Det er elever, der laver små, håndgribelige produktioner. Og så er det, når vi prioriterer de gode relationer, også i fjernundervisning. Og det synes jeg jo bare er en meget, meget stærk understregning af, at nogle af de ting, som vi godt ved fra den fysiske undervisning, måske bare bliver endnu tydeligere, når vi laver fjernundervisning. Vi kan ikke lave lange oplæg, som det jeg udsætter jer for lige nu, over for børn. De skal i gang. De skal ud selv og lave noget. Det bliver bare endnu mere tydeligt, når vi arbejder via en skærm. Erfaringsopsamlerne fra instituttet siger det også, at Givitizas didaktik passer faktisk ret godt til fjernundervisning. Og dermed kan man jo sige, så har vi jo egentlig skoleloven til at lave god fjernundervisning. Det passer sådan set meget fint sammen. Et sidste eksempel, jeg gerne vil vise om, hvordan vi arbejder med de her ting i Givitiza. Det er fra NABEFIK, Georgit NABEFIK i marts måned i Ilulissat. Jeg tænkte også, det var meget rart for jer at vide, hvad det er, vi udsætter lærerne for, når de er afsted der. Men forud for det, der havde vi, altså Kompas og jeg, lavet den her bog, der hedder Skuldrene, vi står på. Og jeg ved, at Gali var med til noget af det, og jeg tænker, det måske er derfra, at jeg har fået til opgave at holde det her lille oplæg om, at du har fik til at lægge Givitiza. Det kan Gali selv få lov til at uddybe, hvis det er. Men det, der var i det her, det var, at vi lavede den her bog, som er en kort gennemgang med nogle nedslag i gammel læringsteori. Der var et afsnit om Dewey, om Bakhtin, om Vygotsky, om motivation, samarbejde osv. Og pointen er, at det er kun i forordet, at vi nævner teknologi og iPads. Ellers er det slet ikke, det er ikke et tema i bogen. Det var noget, de havde læst forud i Georgit, og da de så kommer, så gennemgår vi noget af den her teori. Vi snakker om god gamle Dewey, der siger, at vi skal give eleverne noget at gøre, ikke noget at lære.
Det synes jeg ligger meget fint i tråd med den læseplan, vi kiggede på i starten. Vi lærer ikke af erfaring, men vi lærer af at reflektere over erfaring. Var det matematikken, der stod, at vi skulle gøre os erfaringer, og vi skulle have god tid til at tænke over det. Det er da nærmest som at citere Dewey ind i en læreplan. Og da vi så havde kigget på det her, jamen så brugte vi så 3 dage til at sige, okay, det er det, vi vil. Hvordan kan vi teknologien hjælpe os med at folde det ud? Igen har jeg lagt et QR-kode ind til de 2 bøger, hvis I skulle have lyst, så kan I bare hente dem via den. Men husk, at den er meget lavet til en meget specifik kontekst, nemlig til det her nap, vi fik. Yes. Jeg tænker efterhånden, pointen står rimelig klart om, at Givitisa og Affitialek ligger tæt op ad hinanden. Vi arbejder frem imod det erfaringsbaserede plus refleksionen. Vi arbejder frem imod, at eleverne skal undersøge, skabe, formidle. Eleverne skal kommunikere og formidle det, de har lært, gerne til et rigtigt publikum, eller i hvert fald i en autentisk situation. Vi har udgangspunkt i den enkelte elev, som skal være aktiv, men det bygger på samarbejde, gruppearbejde osv., projektarbejde i mange kontekster. Du er i gang med, og så kan man jo lige... Det er jeg. Så man kan sige, hvordan får vi de her læringsformer til at ske ud på skolerne? Jamen det er et fælles ansvar, at det sker for os. Og jeg kan bare lige super kort slutte af med, at Givitisa selvfølgelig, nu er det et skolelederseminar, Givitisa kræver ledelse, det har vi snakket om flere gange, at det her, det sker ikke, hvis ikke vi hjælper, skubber, støtter. Og derfor vil jeg bare lige nævne, at vi i starten af det nye år, vil vi introducere nogle lederwebinarer, hvor I alle sammen vil blive inviteret, hvor nogle ledere, der har fået i hvert fald noget af det her til at lykkes, vil inspirere, og jeg vil rigtig gerne snakke med nogle af jer om, hvordan vi så skal gøre det fremadrettet, hvis det skal være en form, som vi skal arbejde med. Ellers vil jeg bare sige tak for ordet. Ja. Sender du snart? Det tror jeg godt. Jeg er ikke på mere. Bye bye.